På denne dejlige solbeskinnede dag her i begyndelsen af juni er vi taget til det allerøstligste Møn. Vi befinder os på Hundevængsgård, og kigger man mod nord, ser man radarstationen stå som et tårn i det fjerne. Mod syd ligger fyret som Møns yderste forpost mod øst, når man kommer fra søsiden. Neden for os har vi Møns Klint og Østersøens vande. Selvom vi er så tæt på havet, så er vi alligevel højt oppe, og der er en betagende udsigt hele vejen rundt. Et par kilometer væk kan man se de imponerende bakker ved Mandemarke og Høvpleje. Markerne ved Hundevængsgård er et rent kalkoverdrev, og de små 30 hektar land forestås fredet af Danmarks Naturfredningsforening og Vordingborg Kommune. Området har ligget brak i en lille snes år, hvilket har medført en betydelig indvandring af spændende planter, heriblandt et par orkideer. Ved første øjekast synes området at være domineret af højt græs, men kigger man nøjere efter, kan man her i begyndelsen af juni se, at skovgøgeliljen står alle vegne, og med høvpleje så tæt på, er der håb om, at der vil komme flere sjældne planter og insekter til Hundevængsgård. Skovgøgelilje forekommer over det meste af landet, men den er sjælden eller mangler helt i det vestlige Jylland. Til gengæld kan denne orkidé findes i mange skove på Sydsjælland, Lolland Falster og Møn. Skovgøgelilje kan være svært adskille fra langsporet gøgelilje og bakkegøgelilje. Men ser man nøjere efter, kan man se, at støvknappens to rum er parallelle og sidder tæt sammen hos langsporet gøgelilje og bakkegøgelilje. Dette gælder ikke for skovgøgelilje, hvor på linjerne er adskilte forneden. Skovgøgelilje kan desuden kendes på, at spidsen af sporen er svagt sammentrykt fra siden. Skovgøgeliljen har hvide og grønlige blomster, som springer ud i juni. Planten ynder at vokse på fugtig, ofte halvskygget, næringsrig bund. Den findes hyppigt i løvskove og på overdrev. Men husk, at selv hvor skovgøgelilje er talrig, som her ved Hundevængsgård, er den fortsat totalt fredet. Den må hverken plukkes eller graves op. Nyd den i naturen.